sammen og velkommen til den her video, så jeg har tænkt mig at stille nogle spørgsmål til dem i min familie, der handler omkring sejlads. Så det vil jeg egentlig bare gøre. Hvad tænker du sådan om, at vi skal ud og sejle? Jeg vil både gerne og både ikke, fordi jeg tror, at det værste ved båden er måske, at der er nogen af os, der kan blive vandet. Ja, landet her, der er det værste, fordi det er meget dybt og det der, så... Ja, men du glæder dig, men det, jeg glæder til, er at komme til alle mulige lande og møde nogen, og så... Og så kan man snakke engelsk og tysk, og så kan man også bade. Så i alt, der glæder du dig egentlig bare? Ja. Okay, hvad tænker du sådan om, at vi skal ud og sejle? Det ved du ikke helt. Kommer du til at glæde dig, eller...? Jeg glæder mig lidt, og jeg glæder mig ikke så meget. Hvorfor glæder du dig ikke? Fordi de to år, og jeg vil ikke have, at nogen af os ryger af båden. Eller sådan... Okay, og hvorfor glæder du dig så? Fordi vi kommer til at se delfiner, og vi måske skal på Azorerne. Og så må jeg prøve at sejle på. Glæder du dig egentlig til at bade os? Okay. Hvad tænker du sådan om, at vi skal ud og sejle? Jeg tænker, at jeg først og fremmest glæder mig rigtig meget til, at vi skal ud og sejle. Jeg glæder mig rigtig meget til at være sammen med jer. Lige nu der er det jo corona og hjemmeundervisning. Der er vi også meget sammen. Men der skal jeg også passe mit arbejde samtidig. Så jeg glæder mig til, at vi bare skal være sammen og opleve en masse ting sammen. Og lige nu tænker jeg også, at det er lige om lidt, og der er mange ting, der skal nås. Men jeg håber virkelig, at vi når det. Hvad tænker du om, at vi skal ud og sejle? Hvad jeg tænker om det? Ja. Jeg tænker, at det bliver fantastisk. Det bliver fantastisk med 2 år. Sammen med alle mine piger. Så jeg går og glæder mig lidt. Det er ikke nogen hemmelighed. Okay. Hvad med dig? Det tager vi ikke lige nu. Nå, det tager vi ikke lige nu. Kan du sådan på en måde tænke dig frem til, hvad der, du kommer til at opleve? Ja, jeg måske tror jeg, at der, vi kommer til sådan et land, hvor der er sådan noget, nogle klipper, og så kan man bare hoppe ud i vandet, og så er det en lille smule gennemsigtigt i vandet. Så kan man bare se ned til hopperne, og så er der delfiner. Så du glæder dig til at bade i hvert fald? Mm. Og jeg glæder mig også til at se hajer. Og du... Ja. Yeah. Så du glæder dig til at se forskellige dyr og komme ud og bade? Ja. Okay. Kan du på en måde sådan tænke dig frem til, hvad du kommer til at opleve? Delfiner, og vi skal bade i varme kilder, og at vi skal hygge os der, og jeg må råde, så mig og far, vi sidder og hygger, og lige pludselig så kommer der bølge, og så sidder jeg sammen med strøsse, så sådan jeg henter filmer, og så råder jeg ned på numsen. Så du glæder dig virkelig. Kan du på en måde tænke dig frem til, hvad du kommer til at opleve? Ja, jeg kan godt tænke mig frem til det, fordi jeg har også læst en hel masse om, hvad alle mulige andre har oplevet. Så jeg har en forventning om det, at vi kommer til at opleve en masse spændende ting. Natur, vi skal se delfiner, vi skal bade helt vildt meget i lækkert vand og snorkle og have en skøn oplevelse sammen. Men samtidig så... Selvom jeg har læst om det og set billeder, så er det stadig svært at forestille sig, at man selv er i det. Ja. Ja, er du enig? Ja. Kan du på en måde tænke dig frem til, hvad du kommer til at opleve? Jeg håber, jeg kommer til at opleve en masse glade børn og min glade kone. Og jeg håber, vi kommer til at hygge os undervejs, og vi kommer til at se nogle smukke ting. Opleve nogle interessante ting. Og delfiner. Ja, også delfiner skal. Og varme kilder? Måske varme kilder, det kommer an på, om vi sejler forbi Island, eller hvad vi gør. Så. Hvordan tror du, det kommer til at være, når du ikke skal i skole, og du skal være sammen med din familie 2 år? Jeg tror, at det kommer til at være sammen med
især Agnes og Laura. Så du kommer til at savne dine venner? Jeg kommer i hvert fald til at savne Anne, og så kommer jeg også til at savne Laura og Agnes. Okay, så du tror, du det vil komme nok til at gå fint med, at du skal være sammen med din familie, men du kommer til at savne dine venner? Kun tre. Kun tre venner? Nej, fire. Den anden var evangeliet. Okay, så du glæder dig rigtig meget. Hvordan tror du, det kommer til at være, når du ikke skal i skole, og du skal være sammen med din familie i 2 år? Sjovt. Sjovt? Okay. Jeg er også lidt ud af tanken, fordi jeg går sammen med mine venner. Okay, så du kommer til at savne dine venner? Ja. Kommer du til at savne selve skolen? Ja. Okay, så du kommer til at savne rigtig meget her i Danmark. Men du kommer også til at opleve rigtig meget, som ingen andre kommer måske til at opleve. I hvert fald ikke så mange andre. Hvordan har du det med det? Fedt. Nej. Ikke så fedt? Så vil du helst blive hjemme, eller komme ud og rejse? Komme ud og rejse. Okay, så du glæder dig lidt mere. Altså, du vil lidt hellere det, end du vil bare være hjemme. Okay. Hvordan tænker du, det kommer til at være, når du skal være sammen med din familie, og du ikke skal på arbejde i 2 år? Ja, det er faktisk lidt svært at forestille sig. I hvert fald det der med, at jeg ikke skulle på arbejde. Jeg kan godt forestille mig, at jeg kommer til at savne i hvert fald mine kolleger, og selvfølgelig også det at være sammen med eleverne. Men jeg kommer jo til at være lærer alligevel, for jeg skal være jeres lærer i 2 år. Og så, selvom jeg tror, det bliver hårdt for os i starten, især at skulle være sammen på så lidt plads. Men jeg glæder mig sindssygt meget bare til at være sammen med jer hele tiden. Og have god tid, uden at man skal stresse over alt det andet, man også skal nå. Hvordan tænker du, det kommer til at være, når du skal være sammen med din familie, og ikke skal sådan bare kan gå væk-agtigt? Jamen, det bliver faktisk fantastisk, og jeg håber på at kunne inddrage familien i, når der skal laves bådreparationer. Fordi der kommer til helt sikkert at være noget på sådan en lidt ældre dame, som vi sejler i. Så jeg glæder mig til at vise mine døtre, hvordan man kan bruge en hammer, hvordan man skal male og sådan nogle ting. Så det bliver dejligt, og det bliver dejligt at være sammen med din familie. Tak for det, Johanne. Det var så lidt. Jo. Tak for det, Kaja. Det var så lidt. Tak for det, mor. Det var så lidt. Tak for det, far. Jamen, velbekomme. Nu skal I til at høre mine tanker om det her bådværk. Altså, nu går jeg lige udenfor. Det er jo en kæmpe oplevelse. En oplevelse for livet, fordi mange folk, der gerne vil det her, de kan jo ikke få lov til det. Fordi det simpelthen er for dyrt-agtigt. Vi har jo købt en kæmpe båd. 46 fod. Og den er bare stor. Det. Jeg synes, det er helt vildt. På en måde glæder jeg mig ikke, og på en måde glæder jeg mig helt for vildt. Altså. Grunden til, at jeg ikke glæder mig så meget, det er fordi, som min lillesøstre, de sagde, de kommer til at savne deres venner. Gør jeg bestemt også. Ingen tvivl der. Så det bliver jo fedt at skulle ud og sejle, men at skulle være sammen med sin familie. Det er ikke lige det fedeste. Det må jeg være ærlig at sige, fordi jeg tror, vi kommer til at komme til at skinne, så jeg ved ikke hvad. Så jeg kommer til at savne mine venner, og jeg kommer til at savne at bare kunne gå væk. Og så ikke være der mere. Altså, you know. Så går man bare væk fra alting, så man ikke er på den båd mere. Det bliver lidt svært. Ligesom her, der kan man jo bare gå udenfor. Så er man bare herude i haven eller sådan noget. Det kan man ikke så nemt, når man er på en båd, ligesom spadet inden. Fordi man kan jo ikke bare hoppe ud i vandet og så bare svømme væk. Altså, det bliver nok lidt svært. Så alt i alt, der tænker jeg egentlig bare oplevelse for livet. Og jeg tror ikke, jeg kommer til at glemme det. Nogensinde. Og jeg tror, det bliver en super fed år. Men nu tænker jeg lige, at nu kan I se, hvordan Diana ser ud nu.
en lang stige, som jeg lige går op. Der er virkelig beskidt heroppe. Det er ikke en hemmelighed. Okay. Fy for helvede, der stinker heroppe. Der er ruder. Det tror jeg godt, vi kan blive enige om. Ej, det lugter røg heroppe. Fy for helvede. Så hvis I lige vil se et view, så kommer der til at være sådan en bænke derovre og sådan en bænk her. Så dernede er der et værelse, hvis I kan se, der er vindue. Og der er også mit værelse, kommer til at være helt deromme fremme. Ej, det stinker. Fy for helvede. Og der er helt tåget. Og dernede kommer der til at være en masse køjer. Herovre, der, herovre omkring, der er køkkenet og sådan. Jeg kan ikke lige gå ned, fordi at der ruder for meget. Og der er helt mørkt. Hernede, der kommer der til at være sådan en badetrappebro-agtig, som jeg bare lige kan slå ud den, jeg står på ovenpå lige nu. Det er faktisk en trappe, som man kan slå ned i vandet, så man kan komme ned og bade. Og det her, det er egentlig bare, så der er sådan nogle bænke her, også der, som man bare kan sidde på og nyde udsigten. Lige nu, der plejer at stå et ror her, eller sådan en ret ting, det bliver pillet ned, fordi det simpelthen fylder for meget. Så der plejer at være sådan kæmpe et her. Måske, jeg har faktisk ikke helt forsøget det endnu, om vi sådan skal have, altså, en rorpind, eller det der kæmpe ror, ret-agtigt. Det har jeg ikke helt forstået. Men så kommer der også til at være sådan en glaskuppel, som man bare kan gå ind i. Og det er egentlig, hvad jeg ved lige nu. Og altså, massen, den er jo pænt ned. Massen, den er der omkring 18 meter, I guess. Tror jeg i hvert fald. Ja, jeg hader at være højt op. Men altså, det er egentlig bare sådan, det ser ud lige nu. Så ja, det roder virkelig. Og der kommer selvfølgelig, når vi har fået rodet op og bygget det hele, så kommer der en bådtur. Ligesom house-tur, så ja. Yeah. Ja, jeg tror egentlig bare, det er det. Så altså, det er det, jeg lige skulle vise lige nu, fordi jeg kan ikke gå ned i båden, fordi at der roder, og der er for mørkt. Så nu vil jeg egentlig bare gå ned. Ja. Yeah. Det her, det var egentlig bare sådan, hvad vi tænker og mener om det, vi skal ud og opleve. Og i dag er det den lørdag den 9. januar 2021. Og det er vores meninger lige nu. Der kommer nok en update, når vi sådan er lidt tættere på. Men ja, jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I så med i den her video. Ses i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Hej hej! Det skal ikke være en hemmelighed. Jeg hader at gå ned ad trappe. Eller stiger. Alene. Skal vi være? Hvad tænker du sådan om, at vi skulle ud og sejle? Hvorfor siger du ikke, hvem jeg er? Nej, bare sig det.